på. Vi har lavet en Frello-symfoni her med 5 forskellige kager. Noget til den søde tand. Der er en med karamel, en med hindbær og marcipan og hindbær og skumkål. Der er en med chokolade og noget hvid crunch, citronkage. En med chokolade og noget chokoladedråbe ovenpå. Det var vist sådan. Tina, ja. Du er jo også en del af Frello-arrangementet her i Årtrup i dag, og du er jo selv, hvad kalder du det selv, billedkunstner, forfatter? Ja, altså jeg har jo faktisk valgt at kalde mig udtryksmager, for det dækker lidt det hele. Ja. Jeg er jo autodidakt, det betyder, at jeg har ikke noget uddannelse i de her ting, jeg laver, men det jeg laver, det laver jeg tilbage godt. Ja. Og har udviklet det jo rigtig meget også. Ikke? Ja. Ikke til kun at være mit eget, men også til at starte noget op i Esbjerg, som hedder Hindebærhus, ja. Som så samler det hele af det, jeg kan. Ikke? Ja, og der i Hindebærhus, der har du også arrangementer. Der har jeg rigtig mange arrangementer. Jeg har litteratursalonger, og jeg har arrangementer med kendte danskere, ja. Inden for kunst og journalistik og skuespilleri, ja. Som kommer ned til nogle intime arrangementer. Og ja. Det er rigtig, rigtig dejligt at få lov til at samles. Det er ligesom i gamle dage, når man samles om ilden, ikke? Så er det lige meget hvem, som man sidder ved siden af, fordi man er sammen om det fælles tredje. Ja. Ikke? Og så kommer man hinanden mere ved, end hvis det har været sådan et stort arrangement, ja. hvor der sidder mange hundrede mennesker, og man kan næsten ikke se vedkommende deroppe. Ikke? Men her der sidder man måske maks 1,20 meter ja. Fra gæsten af. Ikke? Og så har vi de der litteraturarrangementer, som jo så er ukendte forfattere og digtere, og nogen, der ikke er fået udgivet endnu, men som har ordet i deres mund. Ja. Og så har jeg de studerende fra Musikkonservatoriet, der skiftes til at komme ned og spille ind imellem oplæsningerne, og det er rigtig, rigtig dejligt. Det burde du altså være med til at prøve. Så regner du så med, når til du bliver 90 af byen og fester? Ja, det lyder det kunne da være en rar ting, men jeg tænker nu mere bare her nu, at det kunne være rart, at folk de kigger ind ja. Også. Og det er rigtig dejligt, som folk følger med i det, jeg laver. Jeg er jo et bysbarn, kan man jo sige, ikke? Og født og opvokset her i Årtrup. Jo, bysbarn. Jeg er nemlig også et bysbarn, ja. Ikke? Men her i dag, der fejrer vi Otto Frello, som jo er en fantastisk... Her, hvor vi står nu, der lå lille skole i Årtrup, eller forskole, som det egentlig var, hvor første og anden klasse de gik. Og det var her, Otto Frello, han begyndte at gå i skole. Og fru Nielsen, hun fik hurtigt øje, den gamle lærerinde, hun fik hurtigt øje på den lille dreng. Så der havde, hun se, han havde nogle evner, så hun sendte ham op til et tavle. Og der skulle han så tage på tavlen, og alle de egne børn, de skulle sidde ned og tage en efter det, han lavede. Otto Frellos familie var meget kunstnerisk og kulturelle. De var tilknyttet Indre Mission. Men og Otto Frellos far, Jens Christensen, han var i mange år kirkesanger her ved Årtrup Kirke, og Otto Frellos lillebror Gunnar, han var organist, og det begyndte han med ret tidligt, for han blev allerede organist som 16-årig.
ude i Henne Kirke, og fortsatte så her i Ovtrup, samtidig med at han gik på konservatoriet i Esbjerg. Altså det startede med, at jeg boede i Frankrig, det har jeg gjort i mange år. Så jeg et galleri op i Worms, han kalder Worms, en der maler dyr, en fransk maler. Og jeg var helt vild med de billeder, de var så dyre. Og så efter et par år, så tog jeg tilbage til Danmark, og så begyndte jeg at male, og så... Modsat side på Storegade og se, der havde Otto Frellus bedstefar et stort skrædderi, som han byggede sidst i 1800-tallet. Før den tid, der var han både gårdmand og skrædder, men så valgte han altså gården fra og var væk far. Stort skrædderi, jeg tror de var over ham selv en 3-4 ansatte. Og man kan så sige, at en skrædder, han var jo også kunstner. Og familien har faktisk beskæftiget sig med kunstværk, fordi Otto Frellus far, Jens Christensen, da han blev en ældre herre og fik god tid, så lavede han det flotteste træskærearbejde.